Han var jo... Jeg spørger, det er om, at han har blevet skudt ned. To gange. Først en eller anden bil, og så en motorcykel. Det er jeg læst. Det er fandme den første, der var nødt. Fandme også uheldigt. Ja. Jeg blev ramt to gange. Så skal du redde mit liv, eller skal jeg bare dø langsomt her på asfalt? Jamen, tænker jeg lige, vi får kigge på den gang. Du havde ondt i... Hele kroppen, ja, sagde jeg. Hele kroppen var det. Det er da den langsomste læge, jeg nogensinde har mødt det her. Altså, har han bare tænkt sig at lade mig dø her, eller hvad? Jo, ja. Hvor gør det mest ondt henne? Allermest i Lyske. Det er fordi fortid som gammel hækkeløber. Rigtig skæv ledet i Lysk. Ja, hvad siger du til, lige kom en tur på hospitalet? Til hver en tid, jeg kører en tur med dig, flot mand. Kan du selv have ind bagved, eller? GPS. Men har du brug for noget erstatning? For jeg er virkelig ked af, at jeg ramte dig. Jeg har i hvert fald rigtig meget brug for at aldrig se dig i mit liv igen. Tak. Jeg er helt smadret her. Hopper lige ind bag her. Bare lige hoppe ud engang. Larm i hele krop. Er du helt larm i din krop nu? Jeg larm i hele krop ikke komme ud af ambulancen, ja. Går du selv, der skal løfte dig? Jeg synes, du forventer utro mig, jeg er en gammel kinesisk mand i koma. Så skal jeg nok løfte dig ind. Det er ikke det. Åh, du er godt nok en stærk paramediciner. Så hjælper jeg lige her en gang. Jeg er lige kommet. Det første, jeg ser, det er, at du ligger i en ambulance. Jeg blev også lige ramt af en bil og en motorcykel, imens jeg var ved at starte streamen op. Så det var sådan lidt hårdt. Det var lidt op ad bakke, vil jeg gerne indrømme. Hey, muligt, tak for femeren. Nå, så kom du der på arbejde. Ja, ja. Nå, du har ondt i lysken. Ja, jeg tænkte lige lynhurtigt kunne tage billeder af vietnamese i min sengepose, for jeg tænkte lige hurtigt Instagram update. Ej, lige herinde på hospitalet. Lige nu der er det vigtigste sådan set, du har det godt, så... Jeg må indrømme lynhurtigt, fik det rigtig dejligt, da du kom. Er det? Ja, kollega, overtager du her, så kører jeg på tingstopkald. Ja, okay. Yes, yes. Marker, kan du lige lægge det op igen? For søren, jeg er så klodse. Slet ikke opdager at lave stuntrullefald. Nå, yes. Ja, mens vi ligger her, jeg kan måske lige spørge dig, har du en god guide til, hvordan man gror de bedste asparges? Nå, jeg burde lige... Sorry. Hvor, det var lysken, du havde ondt i, er det ikke? Det bestemmer du. Bestemmer jeg, men jeg ved jo ikke, hvor du er ondt. Jamen, du er professionel paramedicin. Undskyld mig, herre lægemand. Må jeg lige spørge om lynhurtigt spørgsmål? Ja. Med os. Hvem er ham i den grimme off-brand jydehed, tror jeg? Ham derovre. Ham, der står og danser supermongol. Jeg er Alfred. Jamen, kan du ikke bare lige smutte af? Okay. Vi står lige med en situation. Alfred, skrig helvede. Pæk lav med dig. Der skete frygtelige sager og ting. Jeg blev ramt først af motorcykelkøretøj, dernæst kæmpe bilvarebilkøretøj, og nu er min lysk helt god led. Af for et dumme, så vil vi nok lige hellere have tjekket op på det. Ja, jeg tænker, det nemmest... Kan du lige tage over hurtigt? Jeg skal lige lige... Det selvfølgelig. Langt nemmest vil nok være bare lige at amputere begge ben, tænker jeg umiddelbart. Amputere begge ben? Ja. Kan du hjælpe? Kan du hjælpe? Bare fortæl mig sandheden. Begge ben skal amputeres. Jeg har ikke lige tid lige nu, men jeg skal nok... Jeg har det virkelig dårligt. Lige altså, se. Vi står lige med en anden fyr her. Kan I ikke lige pikke lav med jer? Hey, wow, kan vi komme i gang med amputation? Jeg tænker ikke, at du skal amputeres dine begge ben, men altså, jeg tænker måske, at du... Kan vi ikke i det mindst bare lige få amputeret et ben, nu vi er her? Nej, det tror jeg nu ikke. Ja, det er der bare ikke, hvad jeg skal stille op om der. Nå, prøv at vente. Jeg har helt fint nu, faktisk. Nu kan jeg danse igen. Gør du det? Kan du? Skal jeg ikke lige tjekke på dig engang? Jeg tror faktisk nemt, jeg kan danse tango nu. Prøv to sekunder. Nej, vent. Der var virkelig godt nok. Prøv at se. Jeg tjekker lige op på dig engang. Du holder fandme fingre ud af min røvhul. Rolig nu. Det er da roligt. Hvordan føles du så nu? Jeg gav dig bare lige noget plaster, noget... Hallo, læge? Hvem fanden snakker nu? Det er garanteret ham, Mongol Alfred. Det kan godt være. Hvad hedder du så? Undskyld, er du ikke læge? Det er ikke dating show. Du bliver nødt til at gå væk, jeg er rask igen. How wow. Okay, hvad fanden der? Hvad fanden er det der ting-tong noget? Jeg bliver nødt til at sige, mand. Du er da ved at stoppe med at tælle kalorier for længe siden. Hvad fanden sagde du? Du ligner måske bare typen, der lige tager en ekstra romkål, når du skulle have været stoppet for en uge siden. Du ligner også en, der har fået for mange sushi op i tyktarmen, du. Det er sådan, vi spiser i Vietnamese country. Hallo, vi skal lige have noget ID på dig engang. Hey! Hvor skal du hen, min ven? Er det Alfred, vi kører med? Hello, er det Alfred? Ja, det er Alfred. Er du sikker på, at du er gammel nok til at have motorcykelkørekort?
en rigtig fin kværn, du ellers har fået her, Alfred. Er en, du har købt af Gex. Her var par med det senere, du er helt selvløsende. Du er en slags julepønt, du vil åbenbart have alle øjne kigge på dig. Du er vietnameser, du skal lige, vi skal lige have dit ID, fordi vi skal skrive en rapport færdig om dig, at vi gav dig lidt af hvert. Okay, men først du fanger mig. Lynhurtig hækkeløber. For helvede. Stop. Du er ikke nogen hækkeløber. OL i Rio, jeg var hækkeløber. Og det er tjørnebusk. Jeg snakker dig en højresvingsulykke, sådan der. Hvad? Fik dig. Højresvingsulykke, det er en ubehagelig par med scene. Nej, rolig nu. Sig mig en gang, Thor, ambulanceelev på din ryg. Du er ikke engang rigtig ambulanceredig. Hvorfor fanden boller du ham? Nej, jeg er ikke helt rigtig ambulance endnu. Jeg er lige blevet prøvet eller noget. Usain Dow, lige præcis. Jeg fangede dig, så nu skal du også give mig dit ID. Okay, værsgo. Jeg har ikke fået dit ID. Læge, jeg har ondt i røven. Hallo, pikkelav med dig. Jeg er lige i gang med en anden person. For helvede, mand. Ikke skyde mig. Nej, jeg skyder det heller ikke. Jeg har skudt nu på. Jeg skal nok skyde dig. Han slog mig. Police brutality. Vietnamese man bliver gennem tæve. Hvorfor fanden slår du ham? Police brutality! Åh, han lavede saksespark lige omkring halsområdet. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg ramte dig engang. Hvad fanden laver du saksespark lige omkring halset? Jeg ramte dig engang, sagde han. Nå, altså, han lavede saksespark, eller hvad? Han ramte mig bare ikke. Hals eller hvad? Fanden med, gå på mig, din kæmpe skumgummi bams. Er det mig, du snakker til? Kan du mig skumgummi bams? Nej, det er sgu da den menneskelige hoppeborg herovre. Wow, har du købt den her bil lige for speed? Jeg er en vietnameser i en tank. Hvad? Skal vi battle rap, eller hvad? Den der, det er vist ikke nogen tanks. Må jeg spørge et meget enkelt spørgsmål til dig, min ven? Ja, selvfølgelig. Kunne du måske fuck af helvede til at finde anden køretøj? Kunne du tænke dig at få en køretur i battle rap bus? Ah, jeg skal lige på arbejde, det kan jeg ikke, tror jeg. Wow, står jeg og har intens samtale. Ja, jeg står lige og får hans telefon med mig. Ej, det er død lækker. Måske jeg også kunne få det. Holy. Okay. Au for satan. Ah, man god. Jeg tror, de er ved at prøve at genopleve mig eller et eller andet. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20, 21. It's alive. Ja, har du okay? Tusind tak for mund-til-mund-metode. Vældig godt, men måske mindpastil næste gang. Men har du ondt nogle steder? Kun i hjertet, fordi folk er så grusomme, kører ned med motorcykelkøretøj. Jeg kan lige hurtigt kigge på, for en sikkerheds skyld, hvis der ikke lige... Kig på mit hjerte, så skal du lige åbne hudflap. Nej, ikke dit hjerte, bare lige sådan se, om du er andre steder ondt. Bare sådan tilfældigt, bare kigge om jeg har ondt eller hvad, jeg forstår ikke. Det er godt nok lidt voldsom trafik, vi har herude i dag, hva'? Hello, min vietnamese. Nej, nu fucker jeg. Der er så mange stream sniper, mand. Vi står lige og hjælper en her. Kan du ikke se det? Ja, så går du. Jeg skulle lige blive kørt over en bus for helvede. Så må du lade mig hoppe ind nu. Kæft, jeg er svært ved at kigge på det. Jeg har været på hospitalet, godt nok gerne slippe for den slags igen. Men så må du have fortsat god dag. I lige måde, tak for mund til mund. Hallo, Leo, kan I ikke lige kigge på mig, mand? En gang han sexslave, det var mund til røv metoden. Det er helt andet snart. Ja, det kommer an. Ah! Hvad fanden? Du kører! Ej! Jeg tror sgu mændene dø. Ambulance brutality! Altså for helvede. Jeg prøver lige at tage ham væk fra ambulancen. Jeg vil lige sige tusind tak for professionelt hjælp. Jeg ligger så behageligt her hen over et stålgærde. Du kan også lige rejse dig op og lægge dig på igen, hvis du vil det. Og tak for det. Nu har jeg det meget bedre. Jeg er simpelthen så glad for den professionelle lægehjælp her i by. Tusind tak for lægehjælp. Jeg tror faktisk allerede, jeg er begyndt at få lidt bedre nu. Nå, hej. Din kollega lige smidte mig på gulvet. Vi er lige ved at fikse mig. Du kan også gerne lægge det, hvis du har lyst til det. Jeg har sagt, du kan godt lægge det. Rejse dig op og lægge det igen. Men jeg har lige taget forbinding rundt om det hoved, så det ikke gør mig, så det ikke gør alt for ondt. Øj, jeg kan løbe igen. Det kan være, at hæk og løb! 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 Jeg var med i OL Rio for vietnamese. Hæk og løb! Hæk og løb! Hæk og løb! Ja, det kan jeg se. Prøv
prøv at konkurrere mod mig. Hækkeløb. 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 Og sidste mand over hækken for at forslutte. Hækkeløb. Hækkeløb. Har du drikket en måneder, inden du gjorde det her? Du er god til hækkeløb, forresten. Det ved jeg udmærket godt. Nå, vi går ud, fordi jeg dør, ikke? Prøv, jeg skal lige få jer styr på jeres ambulance, Helle. Han går nok mega fastfag. Hold nu kæft, den skjort har der noget at arbejde med. Er du pædagog og har spist hele røde stue for at holde dig kæft? Jeg har lige flyttet deres ambulance, og de fylder. Hvad skal du med band? Undskyld, jeg tror, du har taget din bandana lidt for langt ned på hovedet. Godt. Hvordan kan det være ham der, smuts. Han løfter ham med en arm op i røv? Og den knip, for går du ind? Jeg må simpelthen være meget ubehagelig at have sådan en arm op i røvhul der. Hvad fanden sker der her? Jeg er simpelthen bare lige blevet kastet over skulderen. Hallo, velkommen til min endelig telebutik. Hvad skulle det være? Hvad fuck er det her? Hvad er det her nu? Han prøvede at springe dig i luften. Hvad fanden sker der nu? Holy shit. Det var jeg lige teleportet til hospitalet. Jeg må være troende mandfolk, for det er som om Gud lige har flyttet mig. Så er det. Amen Gud! Stop nu! Shit, man. Amen Gud! Og så får jeg fingeren af den. Åh, shit! Hvad fuck foregår der, mand?